spear later. But we are only top. Ja, vi ankommer nu til Puttgarden. Vi har nået til Puttgarden. Vi har rejst hjem Puttgarden. Du har bare hørt så meget. Nu skal jeg ringe til Hamburger Teufel, altså. Her er Krankenhaus. Ja. Det var hyggeligt, at du er altså med. Ja. Cool. Kina, synes jeg. Svejnestis. Hvor lang tid tager det så herfra? Ja, men vi har været 4 timer om at køre i Danmark. Ja, men jeg så på kortet, så tænkte jeg, hvad fanden? Altså Hamburg, det ligger godt nok tæt på, det ligger meget tættere end Berlin for eksempel. En time tidligere er vi i Hamburg i Berlin. Ja. Puttgarden og Rødby, det er en forkert vej. 2016?